Og vi kører? Ja. Filmer du? Ja, jeg gør. Hej, jeg hedder Rasmus Klint Christensen, og jeg skal på bogmesse i Aarhus 1. til 3. marts 2024 og vise mit forfatterskab frem. Det består af bøgerne Hamster Ejner, Hamster Ejner på ferie, som jeg har skrevet. Jeg kommer ikke til bogmessen alene. Jeg kommer også i band om søndagen den 3. marts, fra kl. 12 til 12.30, og spiller to sange fra Hamster Ejner-universet og en eller to af deres egne sange. Bandet hedder Puls, er relativt nystartet. Der er Maja Skyt, som er vokal, Kirsten Falkum på keyboard, Søren Attemose på guitar og Kåre Øland spiller bas. Det er fire meget erfarne musikere, og det kommer til at lyde rigtig, rigtig godt, det er jeg helt sikker på. Så jeg håber, at vi ses i Aarhus på bogmessen. Jeg håber, I kommer forbi og hører noget god musik. Om søndagen håber, I kommer forbi standen og erhverver hele mit forfatterskab, bestående af de her to bøger, som kan blive signeret fredag og søndag, hvor jeg er der. Og jeg tror, at det bliver rigtig, rigtig spændende. Det er godt. Kan du lave den der nedtælling? Nå ja, 3, 2, 1. Jeg har tændt for kameraet. Ej, hvor er det godt. Og jeg glæder mig i hvert fald super meget til at komme på bogmessen og snakke med en masse mennesker, og jeg tror, det bliver rigtig, rigtig skægt at være dernede. Så jeg håber, vi ses. Skal jeg slukke? Ja, tak.